hedder Martha, og jeg vil gerne vise nogle af de ting, jeg har lavet, som der er til salg, fordi at jeg skriver bøger, og jeg bogbinder bøger, som mine notesbøger, og skitsebøger og forskellige bøger. Så det var bare det, jeg gerne ville vise, og så kan I så finde ud af, om der er et eller andet, som I måske synes kunne være interessant at læse, eller en notesbog, I bare tænker, den kunne jeg godt bruge til noget. Og så kan I skrive til mig. Jeg skriver nede i beskrivelsen min e-mail og også min hjemmeside, hvor jeg har en liste over dem her, så man bedre kan få en fornemmelse om dem og få lidt mere tid til at kigge på dem. Så lad os bare gå i gang. Først så har jeg min Løb nu du. Det er en bog, der er udgivet på forlaget Alkalær, som jeg også er uddannet indenfor. Jeg har været på to af deres kurser, så jeg er verified. Jeg kan godt bruge Alkalær rigtigt. Og det Alkalær, det betyder, at alle bogstaverne siger, som de burde gøre. Det vil sige, A, den siger E, og B, den siger B, den siger ikke alt muligt anderledes, fordi det kommer senere. Så det er en rigtig god start for børn, der lige er kommet i gang med at læse. Også det, at den kun har tre bogstaver, den her, det gør den endnu bedre. Normalt så skal man starte med en på to, så kan man gå til tre, og så fire, så længere og længere ord, det bliver ligesom sværere. Så den her, den er rimelig meget i starten, og den er fyldt med action, og den er fyldt med mål, og der er plot, og der er en masse spændende ting, der sker i den. Den handler om en ond rigsbonde, som der har to slaver, og de her slaver, de vil gerne være frie, så de kæmper for at komme ud. Og så er det jo så spændende, om de ender med faktisk at blive frie. Så det kan man læse bogen og finde ud af. Den koster 75. Det koster alle de små her. Den her koster også 75. Den hedder Mojonas CTV. Den er også på Alkalær. Og den er på 5 bogstaver, så den er til, når du ligesom er kommet lidt længere. Men igen, den er helt lydret, så alle bogstaverne siger, som de burde gøre. Rigtig god start. Og den her, den er simpelthen om et Jonas og Linnea, som der sidder og ser tv. Og så er det, der er en pilot i tv'et, som der falder og gør sig selv. Han står om på et fly, og så falder han ned i noget mudder. Og så gør de så nar af ham og kalder ham en idiot. Hvor han så bliver sur og tryller med ind i fjernsynet. Så må de jo sige, at de er undskyld for at kalde ham grimme ting. Så det er altid en god ting at lige få ud. Den koster også 75. Den her, den er ikke lydret. Det er en, jeg selv har fået udgivet. Og den har jeg selv skrevet, og jeg har selv tegnet forsiden. Og jeg har selv stået for layout, så den er helt min egen, den her. Den er sådan lidt mere til 10-årige, så når de har lært at læse også med alle de ord, der driller, og hvor bogstaverne ikke siger, som de bør gøre. Og der er enhjørninger, og der er magi, og der er krigerprinsesser, og den er bare fantasy på højt niveau, med en masse action og plot twists og plot. Og den koster også 75. Så er der Dag og Nat, som der er A4, kæmpestor, fuldt illustreret. Med tegninger af mig, som jeg har lavet her. Den koster 200 kroner, når at, den ligesom er så stor format, og den er fyldt med farve. Den er rigtig god til de mindre børn, så det er en god oplæsningsbog. Der er det dag og nat. Det bliver, hver gang det er dag, så er det pigen dag, der tager sig af det, så hun maler himlen blå, og hun trækker solen op. Og når det er nat, så er det drengen nat med sit sorte hår, som der tager sig af det, så han sætter stjernerne op. Og de kender ikke til hinanden, men så er det, de begge to får nogle problemer med, at de ting, de skal bruge, pigens maling fungerer ikke længere, og drengens stjernestøv forsvinder. Og så er de jo nødt til at arbejde sammen for at prøve at få det til at virke. Men først så er de ikke så gode venner, så der er lidt drama der. Så er jeg ikke nok med, at jeg har skrevet bøger, hvor der nok også kommer nogle flere, så det kan man holde øje med inde på min hjemmeside. Så har jeg også bogbundet bøger, så der er forskellige former for notesbøger her. Så der er den her, hvor det hedder Coptic Stitch, Coptisk Binderi, tror jeg. Jeg tror, det er oversættelsen. Hvor det er med Anders Sand på forsiden og en Anders Sand bagside. Og når der ikke er nogen ryg, så betyder det, at den er rigtig god til skitser, fordi den ligger helt fladt, når man lægger den på et bord. Så den er god til at tegne i, hvis man skal have det. Så er der også forskellige andre, hvor jeg bare viser en af dem, for der er forskellige versioner af dem. Der er sådan en her, hvor den har en ryg. Der er også en med en med blomster her, og der er også en med sådan et andet mønster her. Så der er forskellige versioner af dem. Og så er der, og de koster 75, de store her, også den her uden ryg. Så er der en lidt tyndere en, der er mere som et kladehæfte, den koster 50. Og det gør de to små også her, så hvis man ikke vil have en kæmpe en, så kan man få en lille en. Og så er der mine to eksperimentelle
eksperiment forsøgsbøger med nålefiltet forside og bagside. Så den koster 100, den her. Den var rigtig sjov at lave. Meget interessant. Og den her også med muslinger på forsiden og perler på ryggen. Og det der med perlerne, det virker helt fint. Den kan stadig godt ligge helt fladt, så den fungerer stadig godt til at tegne i. De to koster 100 kroner her. Så ja, ellers, så hvis I gerne vil holde øje med, om der kommer nogle nye ting, så gå ind på marta.skov.dk. Jeg skriver ned i beskrivelsen, hvis man er i tvivl om, hvordan det staves. Ja, og så ellers, så have en god dag.